Programmet er præsenteret i samarbejde med skolerne i Oure og Martech. Så har vi lige forladt det gode skib for et kort øjeblik. Vi er i Nordjylland, vi er i Martechs Training Center, hvor Anders og jeg i dag skal træne nogle forskellige søredningssituationer, man kan komme ud for til havs. Det er nok meget godt, inden vi prøver på båden, måske lige at gøre det her i vandet, og lidt mere kontrolleret forhold, tænker jeg. Ja, plus at det første, vi skal igennem, som I kan se i baggrunden, jo, er, at vi skal hoppe ud fra 5 meters højde, iført en af de her tåbelige redningsdragter. Og det kaster vi os da bare ud i. Du begynder. Jeg har højdeskræk. Jeg har højdeskræk og hold i nakken, så du starter. Nu er du yngst. Ja. Jeg viser, hvordan man gør det. Mm-hmm. Vi simulerer en skibsside på en 5-6 meter. Yes, værsgo da. Og hvad så? Helt ud til kanten og stå. De skal gerne ramme med strakte ben og lige ned i vandet, og så popper de op igen. Ja. Så tager du bare et skridt ud. Go! Der kommer Anders, det ser godt ud. Så Felix. Ja. Så vil det vise sig. Det er det samme. Helt ud til kanten. Ja. Få et godt greb i vest. Så tager du bare et skridt ud i det blå. Prøv. Yes. 1, 2, go! Yes! Ja, det var fint. Det var sådan en rigtig rædselsskrig. Det er en god oplevelse. Jeg er glad for, at jeg gjorde det. Det var en vild oplevelse. Jeg er lidt spændt på at se optagelser. Jeg tror, hele mit ansigt, det forvrænger. Jeg kunne bare mærke det i maven. Men jeg skreg ikke. Jeg tror, der er en i hele holdet, der skreg med, Felix. Han vil ikke tisse dragten. Var det slemt? Tisse dragten? Nej. Nå ja, det der. Ja, det er ikke lige mig. Nej. Det er også fordi, når de siger, du må ikke kigge ned, du skal kigge ned, så kommer man altid instinktivt Du kigge kunne lave lidt banan, som jeg jeg kan ikke, hvis Men det er også fordi, jeg kunne mærke lige inden jeg havde kigget ned. Og så der, hvor han siger, så er klar, så havde jeg behov for lige at kigge igen, inden jeg gik ud. For jeg skulle bare lige vide, at der ikke var en bund. Altså, det var virkelig sådan behovet for at vide, at der er vand. Men du er lidt tungere, så du kommer jo lidt tættere med bunden. Men det er jo så det gode, ikke? Fordi så kommer man hurtigt ned, man når ikke at tænke så meget, ligesom du gør. Du svævede sådan lidt langsomt som et blad, hvor man så virkelig også hørte, hvordan du fik skrejet på vejen, ikke? Det var også hele vejen. Nu ligger vi så i vandet. Enten og flyder rundt, eller i en flåde. I hvert fald, vi skal reddes, og vi spotter en helikopter, og vi får gjort opmærksom på, at vi ligger der. Så nu skal vi op i den helikopter. Det kan vi bruge sådan et som det her til. En helikoptersling. Det vil være sådan noget, helikopteren den firer ned til os. Alt afhængig af vejret, ikke? Så nogle gange så kommer der en redder mere ned, så skal man ikke tænke så meget, så tager han sig af det meste. Han er professionel. Hvis der er rigtig dårligt vejr, ikke? Så kan det være, at de bare sender den her ned. Ja. Så skulle I gerne kunne finde ud af at påføre jer den, og så blive hoistet op i sikkerhed. Så der er lige sådan nogle ting, man skal tænke over. Når man ligger derude, så kan man enten få den hen over sig, sådan her, og så tage den ned omkring. Så skal man have den op i armhuleren, og så trækker man ind her. Sådan. Nu er den helt inde, op i armhuleren. Når jeg så skal hejses op, så kan man enten tage fat her, og holde i de her to, eller man kan bare tage armen ned langs siden. Det man ikke gør, det er, at man tager ikke fat heroppe omkring noget af det her, eller på det røde. Det gør vi ikke. Nej. Man kan også komme i den på en anden måde, man kan også svømme ind i den. Men det er sådan set lige meget, når bare man får den på, får den op i siden af armhuleren, så er man safe. I har givet signalet til højst, og det signal, det ser sådan her ud. Det er klart og tydeligt. Det er ikke som sådan en eller anden lille rutineret kranfører, der står sådan her med sådan en enkelt pegefinger. Man skal virkelig have kontakt til ham deroppe, ikke? Ja. Lad os sige, nu er han klar til at højste os. Han højster. Vi kommer op. Det får vi at se lige om lidt. Så her bagpå, der er en strop. Den tager han fat i. Og så trækker han jer så langt ind i helikopteren, han kan. Ind i sikkerhed. Når I så kommer derind, så lægger vi os ned. Nu har vi hele rygfladen imod gulvet derinde. Så løsner vi den lige så stille. Og så møver vi os sådan set bare ud. Sådan her. Og når vi så er så langt inde i helikopteren, så er vi i sikkerhed. Det eneste, man kan sige, det er, hvis man ligger derude i vandet, så alt efter, hvorfor en type helikopter det er. Så nogle af dem, de sender altså en wire ned først. Det er ikke den, man skal have fat i typisk. Det er for at aflede det statiske elektricitet, som piskehjulet deroppe laver, altså rotoren, ikke? Men nogle nye helikopter, de har ikke en. De kan sende,
de kan sende det ud i luften. Altså, det er nogle meget moderne helikoptere, men der er lidt forskel. Så typisk den der først kommer ned, den skal lige ramme vandet. Og så skal man kun tage fat i den her. Yes. Skål for nogle gode overlevelsesøvelser til søs, Anders. Det var dejligt ude i vandet. En ting, man bestemt ikke har lyst til, når man ligger og roder rundt derude, det er at være lidt halvfuld, ikke? Det kan vi hurtigt blive enige om. Ja. Alkohol og sejlads, det hænger ikke sammen. Nej. Så det er godt, at vi har haft partneren Heineken med, fordi de har en dejlig alkoholfri øl. For man har jo stadigvæk lyst til en kold øl. Ved du hvad, det fungerer faktisk glimrende. Der skal bare ikke være alkohol. Skål. Felix, du må gerne entrere vandet. Du er klar? Kan du lige holde ham der, Thomas? Bare lige lidt. Yes, sådan. Ind i helikopteren, ind i sigten. Super! Er vi på maksbelastning? Prøv lige at lade hænge lidt. Men I nyder, hvordan det er lyst. Fyr af, og du lægger dig ned i tanken med at fyre af. Sådan. Så vil du spænde selen op, og så løber dig lige så stille baglæns ind i helikopteren og ind i sikkerhed. Super! Sådan. High five, så. Kan vi lade? Det, der skal ske nu, det er flådevending. 25 personers flåde. Vi kan ikke forvente, at den vender, som den skal, når vi finder den ude til søs. Så derfor skal vi have vendt den om. Anders og Felix, I er først for. Så vi starter jo med, at I skal kunne vise os, hvordan I vender flåden om igen, når den kommer ind til os. Alex, han skal nok guide dig igennem derude, Felix, hvis du er i tvivl. Nu lagde jeg mærke til, at Felix han hoppede af. Skal man ikke blive stående? Man bør egentlig blive stående lige så stille og lade den komme ned over sig. Han lavede sådan en lille rejhop, en lille spjæt. En lille rejhop, ja. Felix lavede rejhop. Okay. Så. Det gør jeg selvfølgelig ikke så. Nej, nu skal vi se, hvordan det Jeg skal gør det gøres, rigtigt. Anders. Nu viser jeg lige, hvordan man gør. Og Anders gør klar. Og rimelig ubesværet. Springer han op. Ja, kør! Og der kommer han. Sådan. Home safe, så har vi en flåde, vi kan entre og komme i beskyttelse for elementerne. Nu har du set både mig og Felix. Ja, der var ikke noget rejehop, da vi gjorde det. Jeg lavede nemlig ikke rejhop. Men er vi ikke enige? Altså, hvad var bedst? Det var måske mere korrekt, det der skete her til sidst, men jeg vil sige, det giver også lidt dramatik det andet. Det kan jeg også et eller andet. Det er jo altid den første, der laver fejl. Så får I jo Hvad foregår der for rejehoppet, du lavede? Altså, du skal bare stå. Du skal ikke stå og hoppe. Det må du selv om. Nej, for det var ikke det, instruktøren sagde.
Nej, men jeg hørte jo ikke efter. Nej, det er præcis. Det var derfor, jeg skulle være den første. Det er jo sjovt. Men I klarer det? Det kan I godt glæde jer til. I unge mennesker går nu i gang med det, som Anders og jeg, vi skal lave ude på det rigtige hav. Som jo er... Ja, det kan du bare se her. Nu er det desværre gået galt. Så nu må vi ud og simulere, hvad gør vi så, hvis vi ligger derude i elementerne. Båden er væk. Hvordan overlever vi bedst muligt? 3, 2, 1, go! Den allerførste øvelse, vi skal lave, det er egentlig bare en stilling, vi indtager i vandet, som hedder help. Det er en stilling, man indtager for at afgive så lidt kropsvarme som overhovedet muligt, og til at beskytte varmen, vi har omkring de vitale organer, mest muligt. Det ligner sådan lidt en flydende fosterstilling. Vi kunne jo også godt være, at vi tre vi var nødstødt sammen, og så kan vi lige så godt holde sammen. Så kommer vi helt tæt på hinanden og laver en huddle. Lidt ligesom man ser i amerikansk fodbold, ikke? Så huddler vi sammen. Vi krydser arme og ben, og er egentlig sådan en lille lukket cirkel med hinanden. Så er vi både psykologisk tæt på hinanden, og vi kan også holde varmen, når vi ligger der tæt på hinanden. Vi kommer til at ligge med hinanden i armene i en cirkel, og så sparke alt, hvad vi kan med benene, for at generere noget skumsprøjt ude i vandet. Det gør vi simpelthen for at gøre os synlige for en helikopter. Så det er altså noget, vi kun gør, når vi tror, der er nogen, der kan se os. Så kommer vi til at danse en ring med hvid skumsprøjt omkring os, og så sådan en gul midte her, som er meget synlig. Så skal vi ud og lave noget kædesvømning. Koble os sammen, og så prøve i en kæde at svømme over til en redningsflåde. Så slutter vi af med at prøve at se, om vi kan entre den, og så kan vi tage en lille snak, når vi nåede så langt. Så er vi sådan nået i en eller anden form for sikkerhed nu. Nu er vi i hvert fald isoleret fra elementerne, især når vi har fået vandet ud. Ja. Vi er flydende, vi bør ikke tænke på at drukne mere, så længe den er tæt. Og så har vi nogle forskellige ting herinde. Det er søsketabletter. De ligger her. Så gælder det sådan set om, at man får taget en tablet med det samme. Hvis vi begynder at kaste op, så begynder vi jo at tømme kroppen for væske. Der er sukker her. Og for ernæring. Der er også fiskegrej. Man går ikke ned på gear. Man går ikke ned på gear. Yes. Okay, har vi behov for at gennemgå mere i den her flåde nu? Nej, det tænker jeg ikke. Skal vi ikke ud af den? Jeg synes, at det er det lidt. Jamen, du må godt blive siddende. Når man ikke er i en nødsituation, så er det lidt hyggeligt. Ja, men nu har jeg været i vand 2 gange. Jeg hopper gerne i. Ja, en vandhund, det bliver du nok aldrig, Felix. Nej, men til gengæld så ved jeg nu, hvordan livet i en redningsflåde er, og det har jeg faktisk ikke lyst til at opleve igen.